Ah, nej, hvad fanden vi på, jo? Lad mig blå royale der. Er så godt, ikke? Det smukker dejligt. Nå, men hej sådan alle sammen. Jeg tænkte, jeg ville prøve at lave en rigtig jægerbombe den her gang. Eller jægerbombe. Jeg vil prøve, så må vi se, hvordan det går, ikke? Så vi har hyggeunkelglasset parat. Eller pirat. Og så har vi selvfølgelig en rigtig Red Bull. Knap op, så er der sniffer. Dufter godt, ikke? Nå, hæld op. Jeg har valgt det forkerte glas. Glasset er lidt for bredt. Sådan er dem. Sådan er dem. Jeg har et shotglas her. Som I kan se, det er højere. Jeg tror, jeg henter et andet shotglas. Det er for højt, det der. Jeg er tilbage om lidt. Så er tilbage igen. Som I kan se, det er lidt for højt, det her shotglas her. Så har jeg så et andet shotglas her. Lidt mindre. Jeg putter bare lidt ekstra oveni, hvis det skulle være det. Og så selvfølgelig vigtigst af alt, Los Jägermeistert. Jägermeister hedder det så. Jeg lader lige ryste en gang. Og der tager jeg sne for. Det dufter sgu Jägermeister. Underligt, ikke? Sådan der, se. Og så. Woo! Så det kalder jeg sgu en bombe, ikke? Så hælder jeg lidt ekstra oveni. Det var ikke særlig stort. Det er en shotglas. Men hvad skal ikke ægte bombe her, du? Hvad skal ægte jægerbombe? Sådan det skulle siges. Tag en sniffer. Ja, det dufter jo af sådan noget tyggegummi, trulli-fulli eller andet. Ja. Ligesom det plejer, fordi vi plejer at drikke bajer. Som også plejer at sige, ikke? Who knows, this is my nose, som også altid plejer at sige. Og så plejer vi også at sige god weekend og skål. Ja, det minder også lidt om vingummi faktisk. Det smager sgu meget godt. Det må jeg sige. Ah, prøv at se her engang. Hvor fanden var det, jeg fandt den henne? Jeg fandt nemlig en opskrift på det. Det var lige meget. Fuck det. Men hvis jeg har gjort et eller andet forkert, hvis der ikke var nok jægermeister i, så skriv det til mig. Hvad jeg skal gøre med det? Nu må jeg prøve at lave det om, jo. Smag det igen. Jeg synes i hvert fald, det smager ganske udmærket. Ganske udmærket. Helt klart en af de bedre drinks, jeg har smagt. Ingen tvivl om det. Normalt er jeg ikke særlig meget til sådan nogle stærke sprut, men det her, det er sgu okay, altså. Det må jeg sige. Ingen tvivl om det. Det er sgu lækkert, det er lækkert. Så jo, lad mig sige på den her måde, de bedste drinks, eller cocktails, jeg har smagt, det er den her Jägermeister. Og så pina colada. En vaskeægte pina colada. Der er så skudt. Så med den her vaskeægte Jägerbomb med Red Bull, den får sgu 5 stjerner herfra. Ja, det smager godt. Men der er ikke lige, man skal have det, man skal have for mange af.
Det kan godt være, at jeg får lidt kvalme eller sådan. Det kan godt blive sådan lidt for klistret, eller man skal sige. You know what I'm talking about, ikke? Så det er godt nu. Ja. Men altså, Red Bull, den har jeg jo ikke anmeldt sådan for sig selv, eller hvad man skal sige. Men det kommer nok også en af herinde i dagene. Jeg kan slet ikke snakke i dag. Det kommer nok også her en af dagene. Det var det, jeg skulle sige. Så, yes. Vi kører bare videre ud. Kan være, der kommer flere anmeldelser i dag. Who knows, this is my nose. Vi må se, hvad der sker. Så vi ses. Vi hører sved på Facebook og YouTube'en. Eller ses. Eller skål. God weekend. Sgu godt, altså. Det er det. Så jeg er det godt, at de godt kan lide dem. Jeg er bombe her. Det kan jeg godt forstå. Det kan jeg sgu godt forstå. Der er så skudt. Så hvis vi høres ved. Vi ses. Og hej du! Puha. Nå. Ses. Og hej du!